Tror du, Ole skal Yes. Hvor er du inde? Vi kan ikke stå fast her, mand. Når du har rentet. Nå, jeg er ude på en indsats. Filmer du ned i et bål? Hvordan går det med jeres fisk? Okay, vil jeg tro. Vi har lige lagt det ind. Hvor lang tid går det, før I er færdige, tror du? Bare sådan 2 timer. Jeg synes faktisk, det er okay. Er I tilfreds med jeres røde fisk? Det ved jeg ikke, vi ikke spise smagt endnu. Det tog 2 timer. Nej, 3, 4, 3. Mange timer. Og det er hvad vi får. Der er næsten ikke noget på. Alt det andet er ben.